Nå, men så er jeg et par to, der vil beskede det her ad. Så vi får at se, hvad der er herinde bagved. Så det kører vi i gang med nu. Det er jo spændende. Og se, om der overhovedet er mulighed for, hvis man nu havde lyst til det, at udskifte den her LCD-plade. Det kunne jo være ret så interessant, at man kunne lære. Så lige om få minutter, så har vi løsnet alle de her spore her. Er der forhåbentlig noget at komme efter? Skulle det være sjovt at samle lige igen og se om jeg vil få alle kabler og sådan noget på igen. Det var noget nok gør. Men indtil videre bliver det sgu ikke særlig svært. Nej. Og ikke under på støvkanden, men lad os se igen. Men det er den her, der er selve det er over fjernsynet, eller billedet, så andre kan se her. Den har fået et ordentligt slag her. Det vil så sige, at den her, hele den her, er faktisk ødelagt. Hvilket faktisk kan siges, at hele fjernsynet er lige til at smide ud. For den her kan man ikke lave, og den er dyrere at udskifte, end at købe et helt nyt fjernsyn. Eller hvis man siger, at det ikke er det, så får man bare et nyt. Det kan formentlig ikke betale sig til at skifte. Nå. Så lad os se engang, hvad tiden bringer. Her inde under. Ja. Så er det en svend der også. Ja, okay. Et stykke ramme. Ramme alvor. Ja. Så har vi sgu lige fået skilt skærmen med. Så her kan jeg se. Tyndt det her lille lag her. Det her det er egentlig det, som I sidder og kigger på, når I ser jeres fjernsyn. Hvis du lige zoomer lidt ud her, så kan man bedre, nok bedre se, at det her det er en 32 tommer. Og hvis man kan se det, så har det faktisk fået de skrammer, der skal til, for at det ikke virker mere. Så inde i ved her, der er noget væske. Og det løber simpelthen ud. Det kan man se. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan I nok ikke. Men det løber simpelthen ud. Der er sådan lidt sådan krystaller, der viser. Og der, når det bliver kværnet, så løber hele det, der er i det der væske, løber ud. Så hvis der er noget billede på, så er der simpelthen sådan mærkelige farver. Og så det der, så kunne man se de her flænger her. Så hvis det nu var, at jeg tog mit Samsung fjernsyn derinde, og ønskede at prøve, ikke? Så kunne jeg pille den her ud af min Samsung. Og så kunne jeg, hvis det passede, lægge det ind i her, og gøre hele processen baglæns. Og så har jeg faktisk lavet fjernsyn, som i mindre elektronikken er færdig inden og ikke virker. Så kan man, hvis man havde det andet fjernsyn, hvor elektronikken var brændt af,
Og den her var intakt. Bare tage den her ud. Læg den ind igen. Samle det. Og så havde man helt faktisk et fjernsyn, der virkede. Jeg ved så ikke, om jeg vil gå så langt, som at skille mit Samsung fjernsyn ad. Fordi problemet er, om det er det samme element. Og hvis det ikke er det, så kan jeg risikere at have ødelagt fjernsynet, når jeg kommer så langt. For jeg så, hvor langt man skulle ind for at få det her ud. Så det skulle sjovt at se. Noget, man aldrig nogensinde har set før. Men nu tænker jeg jo så lidt, at man kan bruge den her til noget. Måske. Man kunne for eksempel tørre den af. Så kunne man klippe det her af heroppe. Og så måske have en stor musemåtte. Måske vil den kunne bruges til det. Og så har man jo skabt noget ud af en væge, man normalt bare vil smide. Det var spændende, hvad der var her om bag. Her. Ja. Det her, det er så den blanke side nedenunder LCD. Der. Jeg ved ikke rigtigt, om der er nogen effekt, men der er nogen, der siger, at her bliver der gendannet et eller andet billede også. Jeg ved ikke, om det passer, men historien løber jo under gang imellem. Og her, der har vi selve, når I for eksempel vil have jeres antennestik i, eller jeres HDMI-kabel, så kan I se jeres HDMI-kabel lige her, og jeres antennestik og hvad jeg ellers har lyst til at sætte i hernede under. Så det er den. Det er den. Det er den elektronikfase, der styrer tuneren og HDMI-kabler og hvad man ellers har lyst til at sætte på. Den ser ud som den har fået nogle rust her. Så jeg ved ikke, om den virker. Så det er dumt for mig at begynde at skille noget ad for at finde ud af, at det her ikke virker. Så jeg synes bare, det var et sjovt projekt at prøve at se, hvad et gammelt LCD-fjernsyn indeholder. Og det var jo det, kan man sige. Ja, hvis nu rykker den her over, så kan jeg se her. I ramme, så det er jo et solstrøm LCD-fjernsyn. Jeg har aldrig hørt om det mærke før, men ja. Og hvis du så har et fjernsyn, LCD-fjernsyn, hvor at man for eksempel synes, at lyden er dårlig, det runger, skrætter, fordi højtaler måske er brændt af. Så har man faktisk to glimrende højtaler her. Det er dem, der laver lyden i fjernsynet. Så den kan man jo gemme. Til at reserve det. Det er jo meget af det, man kan bruge igen. Det her, ja. Og det her, det er så connectoren til LCD'en. Og det var lidt praktisk. Skal sidde her. Ja, ja. Men jeg blev faktisk overrasket, må man sige. Fordi jeg har fået at vide, at der sad nogle transformere inde bagved her.
på de her heste skulle så være, fordi at du kører på høj strøm aktivitet, det her LCD havde også. Men det kører du så ikke. Men det her er så stikkontakten, eller stikkontakten, men det er så det, man normalt vil se som en sort enhed bagved fjernsynet, hvor man kan så til det her stik, og så over i stikproppen. Og det vil sige, det kan man også gøre nu. Hvis så er der 227 stik her, og det ikke skærmet af noget som helst, så der vil man få en ordentlig rammer eller andet. Men det vil så også betyde, at man kan gemme den her. For der er mange af de her, det er standard. Det vil så sige, at du tager en CD-spiller eller noget andet, der måske har et dårligt stik, så sætter du den her ind i, for det er faktisk standard stik, meget af det. Og der var lige noget, jeg tænkte på her tidligere. Standard stik. Ja. Nu kan jeg godt være, at det ikke har været med det her. Der var noget her den tidligere åbenbart. Men her, det her, det er så højtalerknægterne til to højtaler. Men ja, det var jo spændende, og så har man så fået en fod til fjernsynet. Gratis, fordi den sad på. Så vi kan tage det her bort. Det har jeg fortalt om. Men nu kommer der noget, som man skal have meget opmærksom på. Det her bort, det er strømforsyningsdelen i fjernsynet. Og da jeg ved, uanset godt, at sådan noget display kører med højstrøm, eller ikke højstrøm, stærk strøm hedder det vel heller ikke, men over de 220 volt, så er jeg meget opmærksom på, at man skal være varsom med det her connection board. Fordi på et eller andet sted her, der sidder den del, som har den skræmspænding, som LCD-spillet kører med. Og se, det er jo lige til at komme til at røde ved de der lødninger, hvor man så får et ordentligt rap over fingrene. Så derfor så anbefaler, eller skriver de på fjernsynet, som jeg viste det her, at det kun har autoriseret serviceværksted, der er skiltet. For normalt ved man ingenting om det her. Det er jo fordi, at jeg har haft noget elektronikfag rundt omkring, hvor jeg har lært noget af det. Jeg vidste også, hvad hver del var til i fjernsynet, selvom jeg ganske aldrig nogensinde har skilt fra en fjernsynet. Så. Det var den her lille undervisning til dig. Ja, det kan man vel ikke kilde. Fremvisning af LCD-fjernsynets komponenter. Og så kan det være, at vi kigger og lærer mig på ja, et eller andet. Lige så spændende en anden gang. Men kan I nu have det godt, og husk, det er kun autoriserede folk, eller folk, der ved rigtig meget om det, der må skille sådan komponenter. For det er ikke helt ufarligt.